Hvad? What? What the fuck? Jeg kan ikke se den spiller, jeg spiller mod. Han var usynlig. Ej, det er dyr, og nu styrer han sig. Jamen, han er tydeligvis en taber. Wow! Det mener du ikke, det der. Så ryger min ping op på 300, så nok. Han er nede på grunden. Han er nede nu nok. Kom ned. Ej! Highlight. Så kan du med mit video, du kan.